Ja, nu vil vi vise jer den anden hus her. Sådan her, sådan ud her. Sådan en lille pool her, og så lige en vippe der. Og lige en køkken der-agtig. Sådan lige herude til haven. Jeg har op til anden etage, så en tv her. Så lige ude på terrassen her. Så går vi op på anden og lige sådan agtig soveværelse her. Og en soveværelse. Og der, det var bare den første hus, jeg byggede til konkurrencen. Og sorry, det var ikke meningen. Jeg ved ikke, hvordan det kom. Sådan. Jeg ønsker at vinde